En personligt salg er, at man sørger for, at hver eneste kunde finder frem til helt vigtigt varer og får dækket sine behov på den bedste måde. Personligt salg på kontoret og i servicevirksomheder. De virksomheder vi taler om her, er for eksempel banker, telefonsk og de store detailkæders hovedkontor. Det kan også være produktionsvirksomheder og handelsvirksomheder. Kundebetjening. Kundebetjening i detailhandlen. Det udvikles nye koncepter for salg og markedsføring af stort set alle de produkter kan købes på markedet. Og der er 3 forskellige former for kundebetjening: salg, klassisk salg, selvbetjening. Rådgivende salg. Rådgivende salg er, hvor de varer, der sælges, kræver, at du får råd og vejledning med undervejs. Klassisk salg i traditionel forstand kender du nok bedst fra de forretninger, der handler med udvalgsvarer, som for eksempel tøj, sko og sportsudstyr. Selvbetjening. Selvbetjening er den salgsform, som du bedst kender fra supermarkeder. Lav af Theodora, Danny og Victor.